Hallo og velkommen til. I dag, der er sådan, at det var ikke meningen, der skulle en video ud. Men det kom der så lidt alligevel. Fordi jeg tror ikke, jeg havde sådan overskud til at skulle rekorde noget efterfølgende, fordi jeg var meget tiltet. Fordi der var det der event, som jeg ikke så, fordi jeg var inde i mappet, men der skete ingenting. Jeg var i en bugged lobby, og der var der mange andre, der også var. Og det synes jeg, der var skøjet, fordi eventet så mega fedt ud. Jeg så en video af det efterfølgende. Men det er bare nederen, at man ikke får lov til at se det. Så I får et lille klip, eller et par få klips af mig og Bims og en af Bimses venner, der hedder Magnus, som er en af de der venner, som bare står og venter og kigger og ikke lige forstår, hvad fanden der sker. Og så bagefter så går vi så ind i noget Team Rumble, lige for at se, hvad der er sket med mappet. Og så efterfølgende, så spiller jeg sådan noget Deathrun, fordi jeg tænkte, jeg skulle i bedre humør, så jeg skulle spille et eller andet, jeg synes, det var sjovt. Så det blev Deathrun, og det hedder Disco Deathrun, og det er faktisk meget sjovt. Der er sådan lidt trolleri og sådan lidt, ja, I får at se. Det var et meget godt map. Hvem så der er nogen lige nede under de træ? De skal da være med at slutte ned. Og de er dynamit. De skal da være. Du skal fuck af. Du skal fuck. Jeg lige var. Vi finder bare et andet træ. Det var bare sådan et godt træ. Du blev også snipet. Der er et campfire. Kom. Vi er lige i gang med noget meget vigtigt. Okay, skal vi have med. Kom op. Hvis ham der skyder os. Nej, lad okay, være. Okay. Slap af. Han skal til at skyde. Nej, han skal ikke. Han er venlig. Han, det var altså en Black Knight, der lige på det sidste. Rolig. Åh, nej, han er kusse ham der. Jeg skal ikke klappe på hans pet. Det kan man ikke. Kan man ikke? Skåde. Nej. Jeg skal op på kanten. Hey! Han sætter en trap lige ved ham der. Han sætter på. No! Kom, good guy. Hold da kæft, den hula hopfest vi har, hva? Ja, ja. Det bliver bare alle sammen skudt, er I klar? Ja, så er der konge. Hey. Og så er det bare... Ej, hvad laver han der? Hvor er du så kedelig? Tak. Åh, oh, my god, så er der en der. Ja, det er en twist. Selvfølgelig er det en fucking twist. Okay, vi lander på den anden side nu. Vi lander over ved det der factory, så der. Okay, alle der ser den anden video, gør fucking så unsub til ham der. Okay, det, du er lige ved at sige, at du skulle stoppe til ham. Det er så sjovt, men gør en unfollow ham. Fuck ham. Jeg tør også. Der er 3 minutter. Der er god tid. Så er vi det. Vi gør det. Ja, vi gør det, vi gør det, vi gør det. Jeg står her og hulle hopper over på bjerget over. Skal jeg edit ham ned, kønne? Gør det, gør det. 5, 4, 3, 2, 1, 1, nu! Hvad sker der? Fald lige ham med en lortpad. Get scammed. Get scammed. Vi er blevet kæmpe meget scammed. Baitet. Lidt om lidt, så springer der noget i luften dernede, og så dør alle dem der. Og i vulkanen går i udbrud. Nå, hey, what? Ikke der. Hvad? Okay, der var fest der noget. Man kan se den lille blå ting der. Ej, og jeg har ikke mat til at komme op nu. Åh. Jeg lægger inputgranater lige ovenover dig. Jeg kan ikke samle noget op, men jeg kan bruge det. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Sådan der. Skal jeg sgu ikke rigtig noget lige nu? Kæft, et fedt event. Det er faktisk det ved. What the fuck? Hvorfor står der ikke noget på Twitter? Vent, what the fuck? Der er en streamer på YouTube, han er i retail, der har hele lortet brændt ned. What? Tør man reload det her? Ja, lad os gøre det. Hold kæft, det er det ven, drenge. Glæder mig til næste gang. Ja, er vi enige? Mhm. Jamen, nu er alle de normale game modes tilbage. Jeg håber, de laver den senere. What the fuck? Jeg ved ikke, så er det noget til. Rip tiltet. Nej. Tiltet eller retail, vi går til? Tiltet. Jeg ved ikke, vi også tjekke loot lag. What? Det er det der er faktisk en der. Det er den der ene bygning der, som altid plejer at blive udlagt i tiltet. Den står der. Det er ikke også en helt trist farve, hvad jeg har. Jo, det ser sådan virkelig en gråt ud. Ja. Tiltet. Kan vi fikse det? Nej, det kan vi sgu ikke. Ej, det tror jeg bliver lidt der.
What the fuck? Nej, prøv at se ud på isbilen. Au, okay, drumgun er tilbage. Det... Er den? Jeps, jeg er blevet nakket af en mand. Oh shit. Det kunne være der. Hvorfor har jeg ikke fundet noget våben? Oh my god, drumgun. Så meget for, at tomaten og burgeren lige var flyttet herover, hva'? Yeah. Ja. Og de fandt bare væk igen. What, man får to... What? Jeg fik både en heavy og en silent sniper ud af mit drop. Nå, fordi det her, ikke? Men lad nu være med at fucking dræbe mig, for jeg har et fucking liv! Det ser voldsomt ud, det her. Please, der ikke kommer sådan en lava zombie nu også. Åh, oh, nej. Efter det skuffende event, som vist var et rigtig fedt event, med en. What? Okay. Men jeg så det ikke. Fordi at vores lobby den buggede. Så ja. Det var måske også, jeg har været lidt tiltet i aftes, fordi jeg synes, det var virkelig nederen, at de ikke havde sørget for det. Og det var bare ikke bare mig, der var en del, virkede det til. Så ja, det er lidt nederen. Nu prøver jeg det sådan i stedet for. Det starter meget nemt, men det er noget med, at jeg glemte lige noget loft. Der er 45 levels, tror jeg, og så er der et hemmeligt level. Og sådan noget med... at det bliver sværere og sværere selvfølgelig, men det, man kommer til et disco-rum, det hedder disco defton det her. Så når man kommer til sådan et disco-rum, så begynder det at blive sværere, står der. Og så er der det her. I thought it was easy. Nej, det har jeg ikke sagt. What? Hvad er det der, står der, der står der, der står der? Hvad står der? Oh shit, oh shit. Nå, okay. Okay. Han snyder mig igen. Jeg står om det var fornemt. Jeg tænker, det var det ikke fornemt. Og så går jeg igennem, og så kommer der en besked, hvor der står, at jeg ville tro, at der var, at det her level var svært. Men det var det ikke. Nå, okay. Ja, han prøver at trolle mig der også. Nå, man kan faktisk bare gå ned igennem. Okay. Det var måske ikke så meget trolle alligevel. Okay. Skal jeg her? Jeg skulle ikke have poppet min glider. Shit. Jamen trap tunnels. Og forberede mig til senere level, så jeg går ud fra, at der kommer nogle lange trap tunnels senere. Okay. Okay, jeg snyder måske. Lidt. Det viste jeg godt. Au! Jeg troede, han kunne snyde mig, fordi at... Jeg troede så. Men han siger, at jeg ikke behøver at bait dem der. Og det ved jeg da godt. En af en, der er dum, eller hvad? Nej, jeg er faktisk rigtig klog nogle gange. Gotta keep jumping. Okay. Okay, oh shit. Der er en trap her, ikke? Det var det ikke, okay. Okay. Da. Jeg løber for langt. Åh, det var pinligt. Nå. Man kan ikke mere. Okay, så nu begynder det at blive sværere. Jeg er tilbage. Ja, der var lige nogen, der kaldte på mig. Så jeg fortsætter bare, hvor jeg kom fra. Dør jeg dem der? Nej. Okay, større level står der. Det er ikke større. Impulses, okay. Og der er et loft. Okay. Så vi går sådan der. Impuls. Okay. Jo, det er nogle større levels, men det er ikke fordi, det er sværere, er det? Ja, jeg, og så lige om lidt, der skvatter jeg ned over en, der med. You already know it. Hvad skal det der, den poppe op? Så tror jeg, det er den der bug med, at der er en team tilbage, og jeg bliver så bange hver gang. Okay, det sidste hop, det er okay langt. Ja, det går perfekt. Okay. Så er der, hvad skal man her? Skal man hoppe på den her måde? Det skal man. Predicted. Okay. Så der skal man. Der og der og... Sådan der. Flere impuls. Skal vi herop? Ja. Og dernede. Åh, shit. Okay, denne gang, der skal jeg ikke... Ah. Okay, så hvis jeg nu gør sådan her, og så bare... Ja. Meget bedre. Okay, hvad skal jeg her? Impuls. Og der er også et jump pad. Det er meget nemmere, ikke? Skal man have impuls? Man skal have impulsen med for helvede. Og så skal jeg lande på den der.
Og bum. Ja. Okay. Det tog ikke lang tid. Igen, hvis I ikke skal bruge til engelsk. Han spørger lang tid. Det tog mig at regne ud, at man ikke kunne lave det hop der. Det kunne jeg næsten godt regne ud for, at man ikke kunne. Nå! Okay, det er det disco room. Det er through to... Okay, så skal jeg stå win, men så laver han op til endnu sværere levels. Okay, så jeg går ud fra, at jeg skal derop først. Ja. Åh, shit, der er en vagt. Og musik. Det bliver rigtig højt, når jeg kommer videre. Jeg skal lige skrue ned. Og så skal jeg herop. Og... Ah, okay. Så skal jeg også sådan her. Og skal jeg hoppe her? Det skal jeg næsten. Ja, det skulle jeg. Okay, det fik jeg ikke gjort. Fuck. Og den sidste, ja. Og så skal jeg huske at hoppe den her gang. Ah, der hopper måske for tidligt så. Vi prøver lige igen, Hottie. Og is. Jeg kan godt, jeg skal have. Ja, okay, I see. I get it. Nej, jeg klarede den der. Jeg tænkte, jeg skulle hoppe ned, så jeg fik mere fart nedad også. Så skal isen lige væk, så jeg kan bait den der trap. Da. Jeg har ikke level nummer på, gør der? Nej, det gør der ikke. Så jeg ved ikke, hvor lang jeg er. Jeg ved ikke, hvor jeg er ved disco room, men jeg står ikke, hvor langt det er. Sådan hen i, ja, blandt levelsene. Okay, så der er en bounce her. Jeg skal derover, og så skal jeg derover, går jeg ud fra. Åh, shit. Ja. Okay. Så er der nogle hops. Så ham der, skal man ikke bruge til noget, eller hvad? Han er bare til pynt. Jeg havde sådan nogle hops her, for jeg kommer altid til at fuck dem op på en eller anden måde. Jeg ser den trap her. Ja, selvfølgelig er det. Ah, okay, dommer! Sådan der, okay. Okay. Jeg ved ikke, for jeg kan ud af diskorummet nu, så alle levels fra nu af, de bliver sværere. Så er der en trap tunnel. Det er beat. For helvede. Skal jeg så... Prøv lige... Kan man rykke den her også? Ja, selvfølgelig. Jeg fandt en temmelig tunnel, nåede jeg ikke læse teksten. For helvede. Og hop her. Og... Men hvad? Skal vi så ikke den her vej? Ej, kan jeg lige kigge igennem her? Det kan jeg ikke. Så prøv at gå ned igen. Okay. Så jeg læste ikke hele teksten. Wow. Okay, så man skal faktisk hen alligevel at få coinen. Okay, så jeg er ikke helt snydt. Og B-hop. Og B-hop. Og B-hop. Yeet. Og B... Ikke B-hop her, men impulses. Skal jeg så... Oh shit. Så skal man sådan... Bait dem her, eller hvad? Nej. Oh shit, ikke sådan. Ah! Ej, nej, jeg havde den der. Stop. Oh my god. What? Så tænker jeg fast den der. Oh my god. Ja, det er lidt op ad bakke. Ja, meget op ad bakke. Det er rigtig stejl, faktisk. Men, det kan godt lade sig gøre. Jeg havde den før. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke bare... Oh my god. Nej. Hvad laver jeg? Ja. Tak. Der er ikke nogen checkpoint nu. Ikke nogen trap. Nej, hvad? Der er en af dem. Nå, okay, der var en af dem, der snyd. Okay. Men er det så rigtig vej, jeg har taget? Checkpoint on trap. Hvad er det her? Nå, det er simpelthen ikke behøver at skulle hoppe op. Wow. I see. Okay. Hvad skal jeg her? Åh, shit, jeg skulle herover. Okay. Er der noget efter mig nu? Ja, der er en der. Okay.
Jeg kan bare løbe bag den, kan jeg? Er det ikke meget bedre? Jo. Mere mig. Okay. Så skal jeg... Okay, det er faktisk sådan... Okay, meget man skal nå her. Okay. Han mente det, når det sagde, at det blev noget sværere. Og længere, og alt muligt. Og det er på tid, når man... shit. Lige så den ikke kommer igen, når den når henne. Inden det tror jeg ikke, den gør. Godt nok. Så er der masser af tid. Oh my god. I didn't like this. Shit. Okay. Og så skal man... Det er løgn. Are you joking me? Nej, jeg tænker, jeg kunne gå langs kanten. Så jeg skal gøre det med is. Oh my god. Det er ikke noget med at stresse. Det er alt for galt. Det hopper igen. I don't like it. Men jeg kan godt finde ud af det nogenlunde. Jeg bevæger mig bare. Nej, jeg skal bare... Fuck. Oh my god. Okay, det var ikke så galt. Oh shit. What? Fall against? No. Okay, så det bare så for, hvis jeg fejler det hop der, så kan jeg ramme den der. Så lige op. Sådan her. Ja. Nej, jo. Der er ikke nogen trap. Ui. Ignore the worst. Er der ord her i? Put it, okay, wow. Jeg kunne lige ham her alligevel. Jeg læser ikke teksten. Altså, det er virkelig nogle skarpe sving, man skal lave. Okay. Det skal jeg få. De her døre her, det er altså ikke mig. Man kan ikke se, hvor man skal hen, men det er selvfølgelig helt pointen med dem. Jeg skal så igen. Jeg er bare en professionel speedrunner, don't mind me. Oh my god. En gang til, jeg har allerede glemt, hvor jeg skal hen. Jeg tror bare, det skifter venstre, højre, det prøver jeg. Venstre, højre. Jeg skal lave højere sens til det her måske, det er lige før. Prøv lige, som det hjælper. Vi skruer lidt op for essensen. Det føles mærkeligt, okay. Nej, det kan jeg ikke. Og så skal jeg lige ud derefter, okay. Please, det er den sidste dør, please. Det siger helt skarpe sving, dem glemmer jeg bare, at det er det, man skal. Og så kan jeg jo ikke nå at gøre noget. Nej, det er løgn, der er mere. Er der et skip level til den her, eller sådan noget? Oh my god. Jeg glemte allerede, hvor jeg skulle hen. Oh my god. Jeg har en idé. Og det her, det kommer til at tage lang tid, men det er en idé. Gå af. Tak. Ja. Gå af. Tak. Holder bare speeden. Gå af, tak. Hvorfor skal det være de der? Oh shit. Man kan få meget speed på. Så går det galt. Ja. Oh my god. Det er overhovedet ikke måden at gøre det på det her, men det virker lige nu. Ikke været så langt før. Og den fortsætter bare ind endnu. Nej! Hvorfor kan lortet speed ikke pakke væk? Jeg tror, det er den sidste, jeg er på. Oh my god. Hvis speeden lige pludselig ryger, så bliver jeg forvirret nu. Ja. Og så skal jeg bruge det her. Oh my god. Nå, der er en trap her. Selvfølgelig er der en trap her. Er der en trap herinde også? Nej.
Det håber jeg. Ikke trap her også. Oh my god. Jeg klarer ikke legit, men jeg er fuldstændig ligeglad. Oh my god, det er forfærdeligt. Oh shit. Spawn protection, kæmpe eat. Drop down. Skal jeg stole på det? Skal jeg? Pis. Har du ret nok? Okay. Så hvad skal jeg her? Der er en ting der. Okay, så jeg skal ramme... Og der er fire impuls. Okay. Hvad er det der der? Det ser da meget mere spændende ud. Det er jo meningen, man skal derover have mønten. Vi prøver det først så, og så må vi se. Okay, så står lige ud for den her, og så... Det var ikke langt nok. Jamen. Det her, det er lige mig. Nej! Der er en trap deroppe på. Der er kun én impuls tilbage. Fuck. Åh, oh, fuck. Åh, oh, shit. Ja, ja, ja. Okay. Og så heroppe. Nej! Ja, ja. Bonus level. Fist. Er der en trap her? Og så er det meningen, at man skulle derover for at vinde. Men det her, det er bonus level. Hører jeg her? Så jeg er faktisk ikke klar det level der. Okay, kan vi... Bam, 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 bam. Vi går direkte til bonus levelet. Det er meget med mig. Okay. Og der er spawn pad fly her. Jeg har stadig en impulsgranat. Okay, så jeg skal have fat i en coin, men jeg har til gengæld også mistet en coin et andet sted. Så det er faktisk fuldstændig meget. Jeg skal bare ned her. Jeg... Jeg skal have fat i den der coin for en... What? Men jeg mangler jo stadig en anden coin. Don't collect if you want to continue. Jeg forstår ingenting. I'm confused. Har jeg vundet? Hvad har jeg vundet? Jeg prøver lige at se, hvad det er herovre. Ellers så går det ud fra, at det er det. Tænker jeg, det bonus level der, det er sgu lige meget. Det jeg har vundet næsten lidt det overhovedet ikke, men det tager vi med. Er der et spawn pad her? Nej, det er der ikke. Tør jeg igen? Tør jeg. Ja, sidst, last attempt. Ja. Men hvad? Men hvad? Nå. Okay. Så jeg skal faktisk have den der, det er den eneste mangel for at vinde. Okay. Ej, det er lige meget, det kommer ikke til at ske i dag, det kan jeg godt fortælle jer. Det er den der, den overgår jeg sgu ikke lige. Soft days. Nå, jeg fik aldrig det map. Det var faktisk godt map. Jeg kan godt lide, at der er sådan lige, altså... Jeg forventede, at der var nogle trolls, fordi det skrev han i starten af mappet, men hænge det, når de kom. Og så sådan nogle... Jeg kan lige så godt den der troll run på den måde. Men det er jo heller ikke troll run det her, det er jo death run. Så det er faktisk meget godt map. Og det gjorde mig lidt bedre humør, efter jeg var så tiltet. På grund af, at jeg missede det der event. For det er ikke første gang, jeg missede det event. Men den her gang, der kunne jeg ikke gå for det. Hvor jeg var inde i mappet. Men Fortnite buggede. Så det er jo dejligt. Dejligt, de kan fixe deres bugs. Og så din drumgun af alting, der bliver vågt. Oh my god. Jeg prøvede at spille et spil efterfølgende. Med squad med Phil, bare lige for sjov. Og så var jeg på hold med tre folk, der ikke lige rigtig vidste, hvad de gjorde. Og så døde de. Og så var jeg alene. Og så kom der fire mand på mig. Med hver sin drumgun. Så rage-quittede jeg. Fordi jeg fik tre af dem, men den sidste, jeg havde ikke meget liv tilbage. Og så var det det. Så lukkede jeg ud, så blev jeg sur. Så tænkte jeg, nu finder jeg et map i spil i stedet for.
Og det blev det her, det var faktisk meget godt. Så, hvis I kunne lide den her video, og gerne vil se mere i fremtiden, så smid gerne lige videoen en like og abonner på kanalen. Og også gerne bruge kode KØNNEN i itemshoppen, hvis I ikke allerede har gjort det. Yes, men indtil næste gang, så hej hej.